Så er Tarsten rykket til Aarhus, så jeg står for lyden sammen med en masse af mine kollegaer. Det er alt lyd, som publikum hører. Orkester og sanger og lydeffekter. Så det er vores lille kongerige. Det vi ligesom laver i lydafdelingen, det er, at vi sørger for, at showet det giver mening. Til forskel for lyset, så arbejder vi jo for eksempel med mennesker. Og alt efter hvem det er, der står på scenen, og hvordan deres dag ligesom har været, så er der også forskellige output. Og det gælder både spillere, men det gælder sådan set også musikere. Så fra dag til dag, der retter vi nogle ting. Der er 2 forskellige Tarzan på. De lyder ikke ens. Så vi har ligesom nogle presets, vi loader ind i pulten, inden vi starter showet. Og så arbejder vi ud for det. Så vi sørger for, at produktet det bliver så ensartet som muligt. Jeg har fulgt leopardens spor. For 3 måneder siden begyndte han at nærme sig. Jamen altså, udover at det lyder forhåbentlig fremragende, så inde i de her computer, så gemmer sig en kæmpestor leopard. Og den vil vi slippe fri et sted i første akt. Tim har gjort et fantastisk arbejde med at lave det soundscape, som ligesom skal fungere som intro til hele leopard-scenen. Se, når du... Hey, nej, fald! Nej, den er dig! Et hjælp! Mor, den er løb! Vi går i blackout, og så får man egentlig en eller anden form for stor lydoplevelse, hvor man ligesom har fuld fokus på at få det bedste ud af det der, og så åbner vi op igen med bål og brand. Altså, noget fuldstændig vanvittigt bedre, det er, at de her knapper kan skifte farve, og så kan man skrue op og ned. Okay. Ja. Det er også meget sejt. Jeg synes, man skal komme til Aarhus Musikhus og se Tarzan og få en forhåbentlig lyd og visuel fantastisk oplevelse.